Hej og velkommen til. Jeg hedder Leila Edsberg, og jeg er naturmediciner. Og i dag har jeg taget hul på emnet om vitaminer. Og det første vitamin, vi skal tale om, er A-vitamin, som er et fedtopløseligt vitamin. Fedtopløseligt vitamin betyder, at der skal fedt til at opløse. Det betyder også, at det lagres i kroppen lidt bedre end de vandopløselige. Så det er altså ikke et vitamin, man skal have alt for meget af, eller man skal i hvert fald ikke tage det fuldstændig uhæmmet. A-vitamin er et vitamin, der støtter vores øjne, vores hud, vores slimhinder, vores hår. Og der er rigtig mange problematikker, der kan blive løst ved, at man får A-vitamin. For eksempel har man medicinsk i årevis brugt at behandle svær akne med en stærk A-vitaminkur. Og fandt så ud af, at den her meget, meget stærke A-vitaminkur kunne gå ind og påvirke et ufødt foster til misdannelse. Så det man altså holdt op med i stor grad, i hvert fald til folk, der er i en fødedygtig alder. Men A-vitamin støtter altså rigtig mange af de her funktioner, hud, hår, slimhinder og øjne. Og også flere andre ting. A-vitamin finder man i rigtig mange af de grønne grøntsager, broccoli, og man finder altså også i æggeblomme for eksempel, og i lever af forskellige art. Fiskelever for eksempel, men også i kyllingelever er der høj indhold af A-vitamin. Der er altså også indhold af mange andre ting, så det skal man bare også tage med, at det er ikke kun A-vitamin får. Nogle gange får man så også noget, der er mindre gavnligt. Ja, men A-vitamin er jo det her beta-karoten, som også findes især i gulerødder og i røde peber for eksempel. I mange af de røde eller orange grøntsager også. Det er også i spinat, vil jeg mærke, som jo er en af de grønne. Men A-vitamin er rigtig, rigtig væsentligt. Det er, hvis du har et påvirket nattesyn, eller hvis du har en hud, som generer dig rigtig meget, så er A-vitamin-tilskud altså en rigtig, rigtig god idé. Men stadig med måde, da det jo er fedtopløseligt vitamin. Hvis du kan lide, hvad du hører i dag, så er du meget velkommen til at enten melde dig til min blog med mailadresse, eller abonnere på min YouTube-kanal. Jeg håber, vi ses. Rigtig god dag.